Hej Rasmus. Jeg skal fortælle lidt om forsøg med natron, også kaldet natriumhydrogenkarbonat, og som også har betegnelsen NaHCO3. Det vi skal finde ud af her, det er, når natron faktisk bliver opvarmet, så bliver der nogle CO2-gasser, hvilket også gør, at vores brød det hæver og sådan noget, når vi bager. Og så er der stadig noget vand eller noget oxygen. Og det der også sker, når vi varmer natron op, det er, at der kommer et restprodukt. Og vi vil med det her forsøg, vi har lavet, gerne finde ud af, hvilket restprodukt det er. Og der er 3 mulige udfald, som er vist her i 3 forskellige reaktionsskemaer, hvor at restprodukterne er henholdsvis Na2O, NaH og Na2CO3. Måden vi så har gjort derpå er, at vi selvfølgelig har taget noget natron. Helt præcist har vi taget 0,21 gram, puttet ned i reagensglas, og så har vi varmet på reagensglasset, sådan så at vores CO2 det har fordampet, eller alle gasserne er fordampet, og så vi kun har vores restprodukt tilbage i reagensglasset. Så har vi så varet reagensglasset efter opvarmning, og så kan vi så bare trække reagensglasset fra vores mængde, vi har fået, og så får man tilbage, hvor meget vores restprodukt egentlig det vejer. Og det vil selvfølgelig til 0,1 gram. Og det vi så kan gøre nu, det er, at vi kan lægge nogle beregninger, finde ud af, hvor meget vores restprodukt i de forskellige reaktionsskemaer, de vejer, og så kan vi se, hvad for en af dem, der ligner det i vores forsøg. Og med det, der har jeg mit eksempel, hvor jeg hedder det første reaktionsskema og valgt, og det her. Og lige nu vi går i gang, skal vi have det afstemt. Så vi starter bare fra en ende af. NA, dem er der 1 af, dem er der 2 af herover, så det vil sige, at vi skal have 2 af dem herover, så vi sætter 2-tal foran. Så går vi videre, så har vi 2 H'er jo, det har vi også herover. Vi har også 2 C'er, og det har vi også herover. Så er der oxygen, dem her der så 3 gange 2 af, dem er der 6 af, og det er der 1 og 1, og her er der så 2 gange 2, det giver 4, så der er også 6, så det passer nu. Så nu har vi fået det afstemt. Godt. Så skal vi i gang med beregningerne, og vi kan starte med beregninger for natronet, inden det bliver opvarmet, det er det, der står her. Massen, det var det, vi puttede ned i reagensglasset. Det var 0,21 gram, som jeg lige sagde, og som man også kan finde ved at trække det her tal minus det her. Så er der den molare masse, den skal vi ind og finde ved hjælp af det periodiske system. Og vi skal ind og kigge på hvert atom hver for sig, så Na-atomet, H-atomet, C-atomet og 3 oxygenatomer. Og det kommer ind i det periodiske system, så eksempel Na, gå ned og kigge på, hvor meget det vejer. Det vejer 22,9. Og det er selvfølgelig angivet units, og vi skal bruge det gram per mol. Men det er altså heldigt, at forholdet mellem units og gram per mol, det er 1 til 1, det vil sige, at der er ikke nogen forskel. Så vi kan faktisk bare overføre det til at skrive gram per mol. Så vi har taget, hvad de forskellige vejer, plusset, og det får man til 84 gram per mol. Så har vi altså 2 værdier, og så kan vi faktisk ved hjælp af en lille beregning her, finde stofmængden N. Og det gør man ved at tage massen og dividere den med vores molarmasse. Så det har vi simpelthen gjort. Det her tal divideret med det her, og så har vi fået et meget lille tal, 0,002 mol. Og så nu kender vi alle vores enheder for natron, inden det bliver opvarmet. Herover der har vi så vores restprodukt, Na2O. Molarmasse, den finder vi igen ved at gå ind i det periodiske system. Kigger på, hvad vejer Na, det vejer 22,9. Tager 2 af dem, så der har vi 2 af. Og så plusser med et oxygenatom, som vejer 16 og units, eller gram per mol. Plusser, og så får vi det totale gram per mol. Så kender vi egentlig kun én enhed, en variabel. Vi skulle faktisk kende 2 for at kunne regne det sidste ud. Hvad den vejer, det kan vi jo egentlig ikke som sådan lige finde ud af. Så det man gør, det er, at man starter med stofmængde i stedet. Og der skal vi bruge vores afstemte reaktionsskema, som vi lige har afstemt. Og vi skal ind og kigge på de ækvivalente mængder. Og
de ekvivalente mængder, det er jo forholdet mellem vores natron og så det produkt, vi er interesseret i. Og det er selvfølgelig Na2O. Så om man kigger på koefficienterne, som står foran, så her der er det 2-tal, og her foran der står der rent faktisk et usynligt 1-tal. Så det vil sige, at forholdet det bliver altså 2:1. Og det kan vi bruge hernede, hvor forholdet også må gælde, at det er 2:1. Så hver gang vi har 2 her, så har vi kun 1 her, så det må være det halve af det her, der står her. Så vi faktisk bare dividerer vores det her tal med 2. Og så får vi lige 0,0124 mol. Og det ganger vi så bare med vores molare masse, N gange M. Og så har vi fundet massen af, hvad vores restprodukt det vejer. Hvis vi ser her, det vejer 0,077 gram. Så det er jo sådan, man finder ud af, hvordan restproduktet, eller hvad restproduktet det vejer. Det har vi så gjort ved alle 3 reaktionsskemaer. Jeg sætter en lille tabel her. Og man kan se, det var det, vi lige har fundet ud af. 0,077 gram. Ved det andet reaktionsskema, der var det 0,06. Og ved det sidste fandt vi frem til, at det var 0,13. Den skal vi så sammenligne med det forsøg, vi lavede, og se, hvad ligner meget vores forsøg. Og vores forsøg var 0,1 gram. Umiddelbart kan man selvfølgelig se, at det ikke, i hvert fald ikke nummer 2. Og det kunne godt have været 1'eren, den ligger faktisk lidt tættere på. Men det er faktisk 3'eren, der er den rigtige. Så det er den, vi skal sætte op imod. Og man kan så nu finde vores procentvise udbytte. Og det gør man jo ved at tage det praktiske udbytte, hvilket er det, vi fik forsøget, med det teoretiske, altså det, man rent matematisk skulle have fået. Og som også det, der angivet det er den teoretiske udbytte. Så det dividerer vi op med det teoretiske, og så ganger man lige med 100, og så får man 1%. Og vores udbytte det er så 77%, hvilket vil sige, at vi afviger cirka 23% for at have det, man sådan rent i teorien skulle have haft. Og det er der selvfølgelig nogle forskellige grunde til, forskellige fejlkilder, nemlig at blandt andet at vores vægt, den var så ret upræcis og kan have afmålt for lidt af. Det vil sige, at vores afmålinger, der er underkendt vores afmålinger af natronet. Udover det, så også, når man begyndte at opvarme, så hvis man kom lidt for hurtigt, eller lidt for tæt på reagensglasset, så man fik en meget kraftig varme, så skete det simpelthen det, at vores natron begyndte at poppe ud af reagensglasset. Og det betyder selvfølgelig, at vi har fået mindre natron, og jo mindre natron vi har haft, jo mindre restprodukt får man jo også. Det har jo så betydet, at det kan, altså det er en vigtig fejlkilde i hvert fald for vores forsøg, at noget har poppet ud af det. Så er der også noget med, at vi for eksempel ikke har varmet længe nok, eller der har været nogle rester af vand i reagensglasset, men det er ikke så sandsynligt, at det er sådan den største fejlkilde, fordi så det er jo faktisk betydet, at der har kommet mere restprodukt, og det er jo ikke ligefrem det, vores forsøg viser. Så største fejlkilder vil ikke være det, at der er røget stof ud under forsøget, eller vi har simpelthen målt for lidt af. Så konklusionen er, det tredje reaktionsskema, det er det rigtige. Det var det, der sådan egentlig gerne skulle lægge tættest på. Vores det var sådan lidt også med normalt, men det skulle lægge tættest på. Og vi kan så sige, at vores udbytte af vores forsøg var på 77%. Yes, det var det.